Hej vandmand, så blev det juli måned, og hvor er det dejligt at se dig. Den her video er til vandmand, sol, måne, ascendant, og jeg vil altid opfordre dig til at se din måne, ascendant video også, for nogle måneder, der resonerer det bedre end dit soltegn gør. I teksten under videoen her, der finder du alle detaljer, hvordan du kan komme i kontakt med mig, hvad det er for nogle kort, jeg har brugt her i videoen og meget andet. Så læs teksten under videoen. Hvis du trykker på abonner, så får du altså en notifikation, når jeg er luften med en ny video, og så er du altid med på at få videre omkring dit horoskop. Men lad os komme i gang med din læsning. Vi starter på dit underbevidsthedsplan. Der har altså noget, der piner dit hjerte, piner din sjæl. Du er helt ulyksalig. Tårne triller, og du har enormt svært ved at være i din egen energi. Træk vejret, kære vandmand. Og kom så lige en lille smule ud af den der osteklokke, du har placeret dig i. For tingene er ikke helt sig selv, som du forestiller dig. Du er bare 10 skridt foran din partner, din medspiller. Der er en drejning i situationen. Der kommer en uventet håndsudrækning. Så den her, enten den her person, som du har haft et udfald med, kommer tilbage og giver dig en forklaring, en undskyldning, eller en ny situation opstår. Det er en generel læsning, så tag det, der resonerer for dig. Der er en ny begyndelse. En ny glædelig begyndelse, der skaber væsentligt mere balance fremadrettet. Hvis du tør gribe den her chance, vel og mærket. Men det kræver, at du kommer ud af din osteklokke. Og ud af den her sårbarhed. Og ud af den her, det er så synd for mig, energi. Tør øjnene og gå ud i verden. Og se, hvad den har at byde på. For så vil du blive overrasket over, hvor mange, der synes, du er fantastisk, vandmand. Du er fantastisk. Hvem kan modstå dig? Du har så meget at byde på. Jeg vil ønske, at du kunne se dig selv igennem mine og vores øjne. Hvor helt igennem magisk og fantastisk du er. Fordi du er fantastisk. Og juli måned kommer med forandringer. Kommer med nye muligheder, der byder sig. Og når vi kigger på dit bevidsthedsplan, så kommer bærende prins, ridende, prinsen på den hvide hest. Prinsessen på den hvide hest. På den hvide ladvogn, elcykel. Hvad der nu er moderne i dag. Og rækker dig sit bære og siger, vandmand, åh, for helvede, hvor du dejlig. Du gør mig ængstelig. Du gør, at det sidrer i hele mit system. Jeg vil have dig, jeg er så bange for, at jeg ikke kan leve op til dine forventninger. For du er alt det, jeg gerne vil have. Men kære vandmand, du er, ej, hvad er det, jeg gør forkert? Hvorfor er det, jeg ikke er god nok? Hvorfor sker det her for mig en gang til? Nej, nej. Det er slet ikke dig, der er problemet her. Du er bare 10 skridt foran. Du er 10 skridt foran. Sæt lige tempoet ned. Stop lige op. Og så bare lige vent. Bare lige vent et øjeblik. Tør øjnene. Og vid. Jeg skal nok komme og fylde dit bære. Jeg skal nok komme og være der for dig. Men jeg er nødt til at få tid til at ture og komme ud af mit gemmested. For du er så selvstændig og stærk. Og lige præcis når jeg kigger på din bundkort, så dukker du op som den her selvstændige og stærke individ. Den her selvstændige og stærke kvinde og mand, som du er. Du har charme, selvtillid og lækker hår. Du mærker det ikke helt lige nu.
Nej, du mærker det sgu ikke. Nej, nej. Altså, i guder. Folk kan rende dig, skulle jeg næsten til at sige. Fordi der er bare ikke noget, der vil lykkes for dig. Men når det er sådan, når det er det, du fodrer dig selv med, så er det også sådan, du vil føle det. Og så bliver lidenskaben bare lidt længere. Men er du klar til at træde ud af din osteklokke og se, hvor smuk en kvinde eller mand du er? Så kommer der hul på din intuition. Du kommer til at fremstå som det her magiske individ, som alle har lyst til at sætte tænderne i. Positivt. På den her forførende, energetiske måde. Du er så mega lækker. Tro på det, kære vandmand. Og når vi går ind og kigger på, hvad du bør være særlig opmærksom på, jamen så får du det lige en gang til. Jeg kommer altså med mit bæger og siger, tag det nu! Vil du have mig, eller hvad? Jeg vil give dig hele verden. De 10 bæger. Jeg vil give dig kærlighed. Jeg vil give dig troskab. Jeg vil give dig sex. Hvad har du brug for? For så skal jeg nok give dig det. Men du ser det ikke rigtigt. Men det er det, du bør være opmærksom på. Der er overflod af kærlighed til dig. Men hvis du bliver ved med at være i den der, og det er så synd for mig, så skræmmer du folk væk. Og det er fordi, du er lynligt hurtig. Altså, du er allerede henne ved målet, inden at modparten overhovedet har nået at få sadlet op. Så sæt lige farten en lille smule ned. Træk vejret. Og så nyd det. For kærligheden er på vej. Den er på vej. Og du fortjener hele peduljen, som kommer. Men vent lige med at tage sårene på forhånd. Vil du ikke godt love mig det? Det overser du, så får du den lige en gang til. Bærenes konge. Jeg har det her bære til dig. Kære vandmand, hvor mange gange skal jeg sige det? Jeg vil kysse dig. Jeg vil holde om dig. Jeg vil fylde dig op. Indfra og ud. Jeg skal nok arbejde på det. Fortæl mig, hvad du vil have. Men hvis du bliver ved med at vende mig ryggen, så på et tidspunkt, så opgiver jeg kampen. Så du er nødt til at åbne en lille dør, for jeg tør at træde ordentligt i karakter. For lige nu viser du mig din kolde skulder. Så vær opmærksom på det. Don't shoot the messenger. Det gode råd. Det kan være svært at være i sin følelsesvold. Men hvis du nu tager lidt kærlig af dig selv og dine egne følelser. Hvis du nu lige starter med at kigge dig selv i øjnene i det der skønne spejl, du har derhjemme. Og sig dit navn højt og sig, jeg elsker mig. Jeg fortjener kærlighed, og jeg ved, der venter noget godt til mig her i juli måned. Så skal du bare se. I virkeligheden en virkelig magisk læsning, du har fået her. Det sidste gode råd, det er beginnings. Kort nummer 1. Et er en ny begyndelse. Og lige præcis en ny begyndelse. Den grønne farve, håb, den røde farve. Taler om jordforbindelse. Det her med at være i sit kærlighedselement. Rød, det er også passion. Det er lidenskab. Det er det her med, hvad virkeligheden brænder for. Så har vi den orange farve, som taler om jeg-følelsen. Så hent lige energien hjem til dig selv. Ud af den der osteklokke der. Den, du hører slet ikke til i den der boks der. Du skal over og hygge dig. Ud af den der elendighed. Tør øjnene, spis en kiks,
drikke et glas mælk, eller hvad det nu skal til. Og så gå ud i verden og vid, om du står nede i Netto, eller om du er til den her koncert, eller til det her familie, til den her familiearrangement. Det er der, at den her kærlighedsmulighed lige pludselig byder sig fuldstændig uventet. Tingene er ikke, som de ser ud til at være. Og det er godt. I hvert fald i det her tilfælde. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Tak fordi du så med. Tak fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det gør mig så glad. Smid mig gerne en besked og fortæl mig, hvordan den her video resonerede på dig. Og så ses vi næste måned til en ny læsning. Kan du have en dejlig sommer. Hej.